Opvarmning med kul? Nej tak. På ferie til Bali? Nej tak. Ost? Oksekød? Nej tak. Hvad med min dieselbil? Hvad med mine spritnye møbler, min computer, mit tv? Og hvad med min elskede lille nye hundevalg? Der er rigtig meget, som påvirker klimaet. Os danskere, vi udleder alt for meget CO2. Det er faktisk sådan, at vi her i Danmark opbrugte vores naturlige ressourcer allerede den 28. marts. Og det har altså konsekvenser for klimaet. Blandt andet sådan noget som oversvømmelser. Heldigvis er der masser af ting i vores hverdag, som vi kan gøre for at hjælpe klimaet. Tid til en lille challenge. Kom nu. Undgå oksekød i en uge. Ej, den var ikke helt god. I skal spille spillet om klima og se, hvor stort jeres energiforbrug i hverdagen rent faktisk er. Og så skal I også prøve kræfter med vores helt nye klimastafet. Vi ses. Det kunne godt være, at jeg skulle tage at skrue bare en lille bitte smule ned for mit forbrug. På den anden side, hvor blev det der oksekød egentlig af? Det er mere af... Der var det jo.